så har jeg taget en gave med, eller det har jeg taget en ting med, som jeg engang har fået af en meget god ven, som jeg har arbejdet sammen med i mange år, som er kommet meget på Bali. Og på Bali, der har man jo en stor masketradition. Og deres masker bliver færdiggjort ved fuldmåne for at kunne have den størst mulige magi i sig. Og den her maske, den er masken for en veloverstået ceremoni. Så nu holder jeg den op et kort øjeblik, og så skal det så være symbolet på, at det er en veloverstået ceremoni. Sådan ser den ud. Og hvorfor betyder det meget for dig? Min gode ven der var på Bali og havde en drøm en nat, som blev ved med at vende tilbage om, at han skulle tage over på den anden side af Bali, hvor der var en meget dygtig maskemager. Og der skulle han finde en hvid maske, som symboliserede det her, som han skulle give til mig. Så derfor har den haft en lang rejse, og den er lavet specielt til mig. Og derfor så værner jeg om den og pakker den ind, så jeg holder dens kraft inde i æsken her. Og så kan man sige, jamen tror du virkelig på det? Er du ikke... Jamen nej, jeg ved ikke. Altså jeg er jo ikke særlig sådan religiøs eller på den måde overtroisk eller sådan noget. Men hvis det betyder, at dens effekt ligger i, at jeg værner om den og pakker den ind, så er det okay med mig. Så det tror jeg på. Lige nu. Med den her i hvert fald. Så det var det, jeg havde med. Så nu skal jeg ned og ligge her igen. Pakkes ned. Og så... Og en sløjfe på. Og hvornår bliver den pakket op igen? Det gør den næste gang, jeg har brug for at se hans store tænder. Og grine lidt af mig selv. Og grine lidt af, at ikke går og hænge for meget i fortiden. Lad det få rundet af. Og komme videre. Sådan bruger jeg ham lidt. Så veloverstået ceremoni, og så videre. Tak.